Jeg vil vise jer, hvordan man nemt kan redde en lynlås, hvis lynlåsen er gået i stykker på en eller anden måde. Den jakke, jeg står med her, der sad jakken fast i bildøren, og skyderen, den blev fuldstændig ødelagt. Og så kan man selvfølgelig give sig til at sy en ny lynlås i, men os, der syr meget, vi kan sagtens finde noget sjovere at bruge tiden på. Så det her slide-on-system, det er simpelthen løse skydere, som kan åbnes, og så kan monteres på lynlås. Og det gælder altså enten hvor tilfældet som her, hvor skyderne er gået helt i stykker, eller der, som vi garanteret kender, når man lukker sin jak, så skiller lynlåsen ad igen. Når lynlåsen skiller ad igen, så er det simpelthen fordi skyderen den er slidt ind i kæberne og ikke samler tænderne ordentligt. Så de tilfælde, der kan man redde det med at sætte en slide-on skyder på. Og det er simpelthen sådan en løs skyder, som kan åbnes. Og så monterer jeg den på lynlåsen. Sådan der. Og så har vi reddet den jak. Så er vi fri for at skal skifte hele lynlåsen ud. Det her system fungerer super godt på lynlås til jakker, til sko, til tasker, til telte, til golftasker, jamen hele vejen rundt, hvor vi har lynlås siddende, der kan vi redde det med den her. Det gælder også de der yndlingscowboybukser, hvor lynlåsen bare triller ned hele tiden. Det er igen, fordi skyderne er blevet slidt, så kan man skifte ud med en ny skyder. Og de findes i forskellige metaludseende, og de findes i utrolig mange størrelser, afhængig af, hvor mange millimeter bredt den er på lynlåsen. Det her system kræver, at man kommer ind til en slide-on-forhandler, og man har sine ting med, for at vi kan finde den rigtige størrelse til lynlåsen. Men en dejlig, smart måde, som kan forny vores tøj, uden at vi skal kassere det, hvis ikke vi gider at skifte lynlås, eller vi skal bruge tid på at skifte hele lynlåsen.